Vi står her på Nålestriben, ned igennem, hvor vi har vores klasselokaler. På den her side har vi Pinushuset, hvor vi har værksteder i, og bag ved mig her, der har vi Larexhuset, hvor der er en masse klasselokaler. Det er primært vores skov- og naturteknikere og vores amokursister, der benytter sig af lokalerne her. De vil komme her typisk og starte op med noget undervisning i klasselokalerne, noget teori. De vil forberede sig på, hvad de skal ud og lave. Så vil de gå over og benytte sig af værkstederne til at klargøre deres maskiner, deres motorsav, deres materiel, hvad de nu end skal bruge i skoven. De vil pakke bilerne, og efterfølgende vil de så køre afsted. Og store dele af undervisningen vil så foregå ude i skoven. Det betyder, at der kan være rigtig meget aktivitet, specielt her om morgenen. Der skal alle pakke, alle skal afsted. Men det betyder også, at senere på dagen eller i weekenderne, der vil man kunne opleve, at der er helt stille og helt dødt her. Men for at komme forbi om morgenen, der vil der være dejlig aktivitet.